altså arbejdsforholdene, altså, det er jo en helt anden verden end en almindelig arbejdsplads. Altså, jeg synes selv personligt, at vi har gode arbejdsforhold, vi har gode faciliteter, og nu skal vi så fraflytte den her adresse og få endnu bedre faciliteter. I rykker herfra? Ja, vi skal flytte til Øreholm. Okay, perfekt. Og det gør vi her i slutningen af året. Her flytter vi derud. Ude på det gamle Ejers, har vi købt, ikke? Ja. Så, men altså, det er vigtigt, at vi har gode forhold, og man har en god kommunikation herude. Så ligger på stedet, hvor man kan lige gå ind med arbejdstiderne igen. Ja. Lange arbejdsdage. Det er lange arbejdsdage. Det skal man regne med, at man skal have familien med på det, inden man starter. Hvis man stifter familie, så er det er meget vigtigt, fordi der kan ske mange mærkelige ting. At man simpelthen, selvom man har aftalt, at man går hjem kl. 4, så vil jeg sige, at det sker i hvert fald 6 ud af 10 gange, at man kommer sgu ikke hjem til tiden. Det gør man ikke. Så skal vi se, hvad I har skrevet med her. Hvordan reagerer man i forhold til sygdommen? Altså, det er jo ikke, sygdom er jo ikke noget, man er herre over selv. Altså, hvis man er syg, så er man syg, ikke også? Men vi har en lille stående regel om, at vi kører som regel hjemmefra, selvom vi er syge. Og så kommer der en afløser ud, for kranen skal jo helst være hejseklar til, hvis det kan lade sig gøre, ikke også? Er man så syg, så man selv ikke kan bevæge sig, jamen så er der jo ikke noget at gøre med det. Men ellers så kører man som regel ud, og så bliver man afløst hurtigst muligt, og så kan man komme hjem, ikke også? Så der er ikke nogen, der kigger skævt til, hvis man er syg. Altså det er ikke sådan, men det er jo tit, at vi kører hjemmefra kl. 4 om morgenen, og der kan du simpelthen ikke nå at få en morgen. Ja, jeg synes også, det er fair nok, at man lige dukker op, selvom man er syg, men der man er altså hvis man simpelthen ikke kan gå, ikke også? Ja, så, men altså, ja. Og hvad ligger aldersgrænsen på? Altså, jeg er ikke så helt unge medarbejdere, eller... Nej, altså aldersgrænsen er jo 18 år, da man skal have kørekort, ikke også? Og de fleste får jo først kørekort, når man er 18-21 år. Start 20'erne eller noget. Ja. Så midt 20'erne, så kan man måske komme ud, når man er færdig med uddannelse og kørekort og det. Ja, altså vi tager jo også lærlinge helt fra scratch af, ikke også? Så det er helt op til. Vi har nu her, har vi været nødt til at lave om på, fordi skolen har læreren sagt op i Esbjerg, eller hvad det var. Så der har de været nødt til at lave det som en faglæring. Ja. Så mulighederne er der også at få et, hvad skal man sige, et helt nyt job. Altså. Det er en spændende arbejdsplads, der sker meget. Altså der sker jo rigtig mange spændende ting. Ja. Kan vi lige gå ned og se, om vi kan få sidste udkast af vores interne blad der, så kan I få sådan et med hjem også. Jo, meget gerne.